Så vil jeg have sat min nevø i gang med at køre noget diskhav. Han vil gerne ud og køre traktor, så det skal han have lov til. Så kan han lige få den her hundegræsmark her havet op. Den er jo lagt i flere år, så det kan man lige få ødelagt sådan en græsfæld. Lige for den rykker lidt i stykker, inden vi pløjer den. Og det ser også ud til, at vejr det bliver godt her i næste uge. Så må ikke den plov, den skal findes frem her om på dag. Det bliver godt. Så er foråret egentlig ved at gang. Jeg er kravlet heroppe i majsbrægeren, fordi nu skal vi videre med den. Nu har vi fået fået lavet den bund her. Det ordnes med egentlig. Han knurrede godt nok lidt over at få lavet efter, det var lidt noget træls noget. Umiddelbart så, nu ved jeg faktisk ikke lige, hvad han har gjort, men jeg tror, han har sat en plade ovenpå det gamle, og så svejst det sammen. Men jeg er ikke helt sikker. Det er en meget tynd plade, han har lagt ovenpå, så det er jo lidt noget svært noget at lave, fordi det er sådan noget tynd jern, det er aldrig svært, det er aldrig nemt at svejse sammen sådan noget. Men det har nu kan slå rimelig godt fra, synes jeg. Men ham smeden, ham er vi godt nok glade for. Ham, den lokale smed der, ham får vi godt nok svært ved at undvære nok en gang, at han holder. Han er jo ved at være godt op i årene. Jeg kan ikke helt huske, hvad han er, men han er i hvert fald over 70, så det, jeg ved ikke, hvor meget tid han har tilbage i sig. Ja, selvom han godt nok springer rundt som en på 50 heroppe i møgspredende orden og sådan noget der, så holder han jo ikke for evigt. Og så har vi fået nogle nye led til at sætte på. Så dem regner jeg med, at de skal sættes ind i, ja, lige efter hinanden. Sådan at jeg havde godt nok tænkt på at skulle sprede dem ud, så der var cirka hver medbringer, så var der et nyt led, men jeg tror måske egentlig, at jeg sætter dem lige i rækkefølge hinanden, så tror jeg, de slider mindst muligt på dem. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt, men det er en tanke, jeg har i hvert fald om, at det er sådan, det skal være. Så det vil jeg prøve i gang med nu, at samle og kæde. Det tager nok noget tid. Den nemme del at samle dem her op ovenpå. Så kommer det svære det at samle nedenunder, og der er vist nødt til at have noget ekstra hjælp. Så der må jeg lige vente til, der en, der lige kan give mig en hånd. Men mit håb er, at vi kan trække dem ud over enden her, og så måske trække den hele kæde her ind under møgsprederen. Måske, i hvert fald noget af den. Så kan vi jo så samle videre derfra, men hvis vi bare kunne tage i hvert fald en del af den og få trukket hele vejen ind under, og så samle videre. Det kunne være rart. Så var der en på den sidste video, der kom med et tip om, han har markeret meget om sådan en slidt kæde, sådan en møgspred, eller kørt meget om sådan en, så han gjorde det, at han tog og svejste et stykke fladjern på her, tror jeg det er, han mener. Sådan lige her til at lukke for kæden, så den ikke går fra hinanden. Og det har han gjort på hver enkelte led, på den møgspred, han kørte med. Det er lidt en stor opgave. Men det kan da godt ske, at det er den vej, vi skal gå for at køre videre med den her kæde her. Men lige nu der er vi bare nødt til at få den ud og køre den møgspred her, fordi vi står sådan lidt og venter på at få den ud og sprede den med. Så det kan være, det er et vinterprojekt, at så må vi gøre det. Nu samler vi den lige nu, og så kører vi, så ser vi, om det kan køre i hvert fald for den her gang. Så må vi se til vinter. Jeg vil i hvert fald gerne lige sige tak for tippet. Altså, det kan man altid bruge sådan et tip om et eller andet, der kan få noget til at køre lidt bedre, end det gør. Så det må I gerne gøre, hvis I har sådan tips, så må I gerne komme med dem. Jeg læser i hvert fald hver enkelt kommentar, der kommer på min video. Det er altid hyggeligt at se, hvad der bliver skrevet, og hvad folk de mener. Selvfølgelig så er det ikke sjovt, når de mener noget godt, men jeg tager det hele med. Sådan er det. Nu er det tid til at prøve at trække den ind under den der bundkæde, hvis det kan lade sig gøre.
lige nærmere. Åh ja, det gik jo faktisk nemmere end forventet. Så nu må jeg lige tage den anden side. Det er med at nyde den anden, så ligger ned. Ikke til sit med flov til at ligge ned og arbejde. Så for hulen da. Så blev den samlet. Det er skidt. Nu skal jeg lige have strammet den kæde op, eller strammet kæderne op, så ser jeg om lort vil gøre rundt. Så fik jeg det spændt op. Så lad os se om skidtet vil gøre. Det er vist i orden. Nu vil jeg køre over og parkere den her. Og så skal jeg noget hest ind. Men jeg skal også lige have maksimum foran i stedet for den her klasse. Den er vist lige voldsomt nok til en møgspreder. God morgen. Nu har jeg lige smidt hesten ud her på Mellemos, fordi vi skal ind og have måge ind i stallen. Nu skal vi prøve den der møgspreder, så den virker nu. Jeg trænger til at blive måge derinde. Det er lidt koldt her til morgen. Det fryser lidt. Men desværre så fryser jeg ikke nok til at komme ud med gyldeovnen. Det havde ellers været bedre for at køre den og gyld ud, men det kan desværre ikke lade sig gøre stadigvæk. Sådan rigtigt. Jeg har rundt og kigge, om der er nogle steder, vi kan komme ud af med noget, men det er stadig ikke for våd. Så det er lidt træls. Så planen i dag, det er, at vi må over heroppe, og så har vi sat ploven på den 38'eren, en 5-fod plov. Og så skal Lars ud og pløje, og så skal jeg måge stallen her, hvor Bo han kommer nok også hjælpe med at måge. Og så har vi sat maksimum foran den rigtige trauter til møgsprederen, og jeg har fået gjort det her færdigt. Nu er den kørt klar, så vi bare se, om det kører nu. Det er sgu det helst. Det regner jeg med. Men vi skal have måge herinde. Så plejer jeg lige at holde ind til siden, så det er til at bakke ind med vognen, og så kan bakke helt over noget minlæsser, men det er jo ikke så nemt lige nu, fordi der er en byggemateriale over det hele. Så jeg er nødt til at vente derinde, så det gør jeg lige lidt. Det tager lidt længere tid at komme til. Det er nemmere at bare køre forholdene til den, så bakke ud med det med læsene. Men jeg fik lavet læs. Lige et bitte til at starte på, for nu skal vi lige se, om det kører det her. Jeg skal ikke lige presse den alt for meget til at starte på. Lige se, om det kører ordentligt. Nu er det ikke til at se, fordi det er så tåget, men det er oppe på hundegræsse, som der har fået lidt gylde, der har fået noget gylde, og så har Christian, min nevø, han har harvet det. Det får lige en lille klat møg mere ovenpå, for lige at jordforbedre det lidt samtidig med. Lad os se, om det kører. Jeg giver den lidt gas henover og kører lidt stærk henover for at få det, for at lige få et tyndt lag hele vejen. Lige til. Indtil så kører det. Så blev der læs igen. Jeg tør ikke køre med alt for stor læs, fordi hvis når det ikke kører, så ved jeg godt, hvordan den skal tømmes. Det er jo med håndgreb, så det har jeg på hånd nogle gange. Det gider vi ikke.
Så kom Lars med ploven. Så er foråret skudt i gang. Det er vel ikke rigtig let i dag, den tog. Men man kan se, at solen er lige oppe bagved. Så det skal nok blive en flot dag her senere. Jeg glæder mig til. Jeg synes, han kommer tættere og tættere på. Vi ser, om jeg kan holde mig foran ham. Han er lidt hurtig, han er lige regnet med. Så er noget lort. Nu er kæden sprunget ind i en side her med møgspræden. Der er noget pis. Nå. Jamen her er jo enten at gøre, at jeg skal mig og læse det af. Og se, om jeg kan få tømt det med en greve. Lort. Ja. Det gider jeg godt ikke, det der. Nå, når jeg ikke andet for. Nu har jeg taget det, jeg kan med min læseren, så er det sidste med den her. Det er da virkelig en lortopgave. Med lort på. Nå, når jeg gerne gør, når jeg bare kommer i gang. Den har ellers kørt så godt hele dagen. Og så sker det her. Det tror jeg ikke. Det er ikke, hvad der er sket. Det finder jeg ud af. Jeg har lige fået noget hjælp af Christine. Hun vil lige gøre stallen færdig derinde. Eller færdig bliver vi jo ikke, men hun får lige flyttet alt møg ud herinde i den anden her. Så kan vi få strøget, så vi får hesten ind, så må det møg med næste gang vi mover. Det er ikke nok at være. Fordi den her møgspræd, den kommer ikke ud at køre i dag. Det tror jeg ikke på. Ja. Det er da vist godt nok fredag i dag. Jeg synes da godt nok, det går helt det går galt i dag. I morges, da Christine hun afleverer unger, der blev hun bakket ind i med bilen, og nu er det her med møgsprederen, og så har de lige ringet fra vuggestuen, at den mindste af vores piger, hun er syg, så hun skal hentes, og det er fedt. Nå, det er jo ikke nok at være. 1000 grevefulde sæner og sådan noget. Nu har jeg fået lavet hul i det, så jeg kan se, hvad der sker. Og umiddelbart har jeg ikke lige fundet svaret på, hvad der er gået galt. Den er den følge, jeg kommer godt i det. Gevaldigt i klemme, men det er nok ikke lige derfor, det er skudt galt. Så jeg må hjem og kigge på det. Men nu tror jeg også lige, at jeg skal koncentrere mig om at få den stald godt færdig. Men der er lyngen der skubbet ind sammen med det andet. Der mangler jo ikke engang en 3LS, så tror jeg, jeg var færdig. Så, men der ligger en lille lyngen der ind til næste gang. Det er jo ikke nok at være. Sådan er det bare. Det var ikke så længe før hesten lige skal ud, så vi får måget helt ren, og kommer godt i bunden. Så vi gør det næste gang. Men det her, det tror jeg vist bare lige at lige sætte det side lige nu, og så få gjort det. Og så må jeg finde ud af, hvad der lige er sket, når jeg får gjort det lidt mere rent. Men det er jo vist det for den her video, tror jeg, tænker jeg. Nu vil jeg vist gerne tage og holde noget weekend. Det var lidt en træls afslutning på ugen, men sådan det. Sådan går det jo nogle gange med sådan noget gammel lort, når man kører med sådan noget. Men vi ses.